Marie min. I natt när jag vaknade på hotellrummet gick jag fram till fönstret. Häggen hade börjat blomma och du fanns i varje liten del av blommen. Dejliga, friska, öppna blomjänt. Du som damp ner i gycklarlivet för 3-4 år sedan. Oskyldig, utan like i alla färdigheter som hustru och mor. Jag måste be dig tänka igenom om du med dina gycklarintresen kan ingå äktenskap med en man hos vilken varje fiber står dessa samma intressen emot. Jag älskar dig för livet. Hela arbetsdagen till spillo. Och ligg inte där och tuta. Hele arbejdsdagen spoleret! Hvornår har du sidst skrevet en eneste linje? Du har selv sagt, at du er slut. Færdig! Færdig, men jeg er ikke færdig! Imorgon flyttar jag till pensionatet. Då slipper du se mig mer. Gud, sikke en lettelse! Gud, sikke en lettelse! Hvorfor skulle det tage 30 år af mit liv? Hvorfor du ikke druknede dig for 30 år siden, i stedet for at tage mit liv fra mig? Nej! Ej, hvor er jeg blevet narret! Og du løg! Du løg! Du løg! Du holdt aldrig af mig! Og du er skuffet! Skuffet! Jo. Den hellige mor! De hellige hænder! Nede i jorden! Den fordærvede by, hvor du sad på hotellet og skrev om jorden, mens jeg gik her og fødte børn. Teateret stjal du fra mig og så ned på det. Du lovede mig en hovedrolle. Du lovede at skrive et stykke til mig. Lovade? Det var därför du samtidigt... Du er uduelig som dramatiker. Uduelig! Senere så gjorde du mig gravid, og så var der ikke tale om roller. Men jeg sagde vrøvl om høje principper. Du har hovedet alle idealerne ihjel. Hovedet har du på alle tænkelige måder. Men værst imod din familie. Hovedet! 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 Men herregud, Marie. Jag är 76 år. Och den där teaterfjanten som du horade med i alla år. Tarmvred, du i tarmvred. Löjligt. Lille Knut! Lille Knut! Dengang var du skindsyg. Han gjorde mig i hvert fald ikke lille. Han formindskede mig ikke. Det är 30 år sedan, och det minns du. Krympet og formindsket. Det blev så stor her. Du ved nok, hvordan du vil have det. I har sikkert hængt om halsen på Nobelpristageren i Oslo. Hvis jeg gik her, skulle være en jente fra Saturn. Og børnene skulle vi sende væk. Fordi de forstyrrede den store ånd. Hvad er det, du har gjort ved os? Jeg er 54 år, Knut. Det er dig, der har gjort mig gammel. Du har æltet mig gammel. Æltet mig. Jeg har prøvet at være dig tilpas. Men jeg var aldrig god nok. Jeg var god nok, når du var væk og skrev kærlighedsbreve til mig. Så var jeg god nok. Men når du kom hjem og så mig, så var jeg aldrig god nok. Du har gjort mig grim. Ja, herregud, Marie. Vad vi har gjort varann fula. Det viktiga är ju att jag ska dö snart, Marie. Nej, du vill bara dö, men jag vill leva. Bra. Nu! Bra. Jeg har de idealer, som du har givet mig, Knut. Bra. Dem har jeg, selvom du har svigtet. Har du måske nogensinde synes, at de børnebøger, jeg skrev, var noget? Har du været noget ved dem? Det viktiga är ju att jag ska dö snart, Marie. Synes du egentlig, at de børnebøger, jeg skrev, var noget værd? Det var ju så länge sedan. Vill du skiljas? Fra Knut Hamsun. En konge lader sig ikke skille.
Det må dronninger leve med. Det er deres rolle. Så får du äntligen en roll då, lilla vän.